planter. Sværligt. Han kunne ikke se, mand. Det her, det er det mest gay-ass mennesker, jeg har spillet mod. De står Parking, bare David, parking. camper alle hjørner. Sådan. Kommer han væk fra den drywall nu, han er inde. Ja. Han lå. Oh my god. Det skal komme Knip fra ham. mig. Knip ham, Daniel. Han er 114 hvid. Det var... Der var ingen, der så dig. 114 David. Jeg ved ikke, han er han. Parking. Han når det ikke. Ja, hvad den løb. Det er ligesom et chok med en mini. Sådan. Jeg ved ikke, om der var nogen, der lagde mærke til det, men